Der er gang i dansegulvet her i Skåde Dagtilbud. Børnene hører musik i topkvalitet fra dette helt nye anlæg, som blev anskaffet, da det gamle musikanlæg stod af og røg i skammekrogen. Jamen, der skete det, at det hakkede, og lyden gik op og ned, og bedst som man spillede sin yndlingssang, så stoppede den og startede på en ny. Så man kan sige, at det var noget rigtig bras. Men bras blev vendt til kvalitet, da personalet fandt det nye anlæg, som passede perfekt til formålet. Jamen, det er et anlæg, der er specielt egnet til institutioner. Det er mere sikkert, det kan tåle at blive transporteret. Det har en rigtig god lyd. Eneste problem var, at musikanlægget ikke fandtes under kommunens indkøbsaftale. Men det fik Gitte Christensen ændret med et telefonopkald til indkøbsafdelingen, hvor man er glad for at få henvendelser fra brugerne. Altså alle lige velkommen til at ringe til os af indkøbsafdelingen, uanset hvad spørgsmålet det går på, hvor stort, hvor lille det eventuelt må være. Vi sidder klar til at svare på det. Og ikke nok med, at musikanlægget til 5.000 kroner kom med under indkøbsaftalen. Det blev ovenikøbet 25% billigere. Jamen, jeg synes da, det var fantastisk. Jeg synes, det var rigtig dejligt. Jeg synes, det er godt, det går så hurtigt. Og jeg synes, det er dejligt, at ved at rette en enkelt henvendelse, så kan man i løbet af 48 timer spare 25%. Det var alle pengene værd.